Om några få timmar verður største fotballstysteren I Førjun fløyt over gang til Torsvødle. Og som vera mann så skal okkur særligt færa fram I Holleitsjonen. Hava skraien fyrir lengare tui søgjen løgt, så ringte okkara mevor Masse Jakobsen I seinaste viko til formannen og grunnen for Torsvødle Paul Mikkelsen. Masse Jakobsen som I dag ombor fyrtøkna Danish Entertainment Ringer, tui han heldur at han hever betri underhalda bjóa I Holleitsjonen enn fyrregarnir hava. Ja, Bob. Ja, goddag, det Mads Jakobsen fra Danish Entertainment. Danish Entertainment? Ja, altså det sådan, vi har fået opsporet din navn, således at du har en eller anden forbindelse til en Torsvødler. Ja. Det nu sådan, at vi har et show, som vi kører op på Færøerne den 11. juni. Og det har vi så fået fat I, at det noget med, at de har Tyskland som gæster til fodboldkamp. Ja, det har vi, ja. Ja, ser du, vi har noget mudderbrydning for let påklædte damer. Ja. Var det noget, så vi kunne bruge I pausen? Nej, det kan det ikke. Hvorfor ikke det så? Det kan I ikke. Jamen altså, de vil jo give en god gang reklame, fordi det er også utroligt populært I Tyskland. Ja, men den er god nok. Men du må gerne sende en ansøgning til Torsvødle, men det tror jeg ikke. Det er helt arrangeret I forvejen. Jeg tror, vi leder at lave sådan et arrangement bare I frokostpausen. Vi har der masser. Vi har selvfølgelig sørget for vores egen entertainment, det er klart. Og hvad er så det, I har, der skulle være mere interessant end mudderbrydning? Jeg aner ikke, hvem du er. Ja, I hedder Mads Jakobsen fra Danish Entertainment. Ja, det ved jeg godt, men det kan ingen at sige. Altså, for mest må du sende bare et brev, og så behandle det ud fra det. Ja, så vi har også noget hasteopvisning, hvis det skulle være. Jamen, ved du hvad, det er ikke sådan, det foregår. Det har jo været planlagt I et år. Det er ikke sådan noget, vi bare finder på I et øjeblik. Altså. Så det tror jeg ikke har nogen interesse, men du må gerne sende en ansøgning. Men altså, jeg snakker ikke med folk om vores arrangement i en telefon. Jeg ved, hvem det er. Så det gør vi altså ikke. Jamen altså, hvis du nu får vores hjemmeside... Jeg går på banen og arbejder i øjeblikket. Vi arbejder på for det her arrangement færdigt. Jeg gør ingenting. Du må gerne sende en ansøgning. Vores adresse kan du få, hvis du har lyst til det. Så kan du sende en ansøgning, hvis du har lyst til det. Det skulle vel ikke sådan, at du sidder I bestyrelsen der? Jeg er formand i bestyrelsen. Nå, så det er du? Ja. Nå, jamen, kan vi så ikke lige få det her ordnet sådan nu? Fordi, vi er nok parat til at lægge nogle penge. Jeg har sagt til dig, hvad det er for noget. Altså, jamen det er fordi...